Hej alle sammen og velkommen til den her video. Hvad skal vi i dag? Vi kan cykle på mærken, fordi vi er så fede. Vi optager ligesom. Jeg hedder Jørgen. Og jeg har Crazy nok. Men gutters og gudinders, scheisse. Så gutters, jeg er lige faldet, og jeg bløder fandme noget med. Simpelthen Poogie. Hvordan er det at cykle den her dejlige tur? Det er dejligt. Er du kommet til skade i dag? Nej. Det går faktisk lidt. Gør det? Ej, det kan jeg godt forestille mig egentlig. Okay. Det er nok heller ikke lige det reneste jord og sten, du stod der på. Nej, men Poogie han faldt med hele voldsomt omkring 2 km i timen. Så nu krasser han sgu af, så ikke mere fremme. Og herom der har vi Nora. Han ser smuk ud som altid. Så nu er jeg ved at falde. Prøv lige at se. Han går bare klar. Her har vi simpelthen Nora. Der er myrer på den Alfreds-hjelm. Lige bag mig kører Mester Morfino. Og nu kører Alfred galt igen. Her har vi simpelthen de to frække fyre her, som skal have 2 menuer hver. De har simpelthen valgt at tage 2 hele menuer hver. 2 sodavand, 2 pomfritter, 2 burger hver og 2 cheeseburger. Og der er stippelse her. Hvad rater du den 1 til 10? Altså den her. Alright, Kimbas. Drengene er simpelthen lige gået ud på toilettet. Og det er noget med, de har tænkt sig at skrige relativt højt. Jeg skal skide! Ja, vi beslutter os for, at vi skriver vores navn med mayonnaise på væg. Morfino, der står her med solbriller på, og Nora, der står der og ser lidt bøsseværkig ud. Og så mig bag kameraet, som også er lidt gay. Det er ikke mine forældre, så. Fuck, hvor sick, mand. Og din anime-baggrund. Fjernsyn. Du vil ikke se på dem. Altså jeg ved godt, de er ikke så... Det er lidt akavet, hva'? Hans, vi overvejede bange på at sige, hej, vi er hans bekendte. Min lille søster har faktisk en Hans. Ja, må du se. Ja, det må I godt. Hvis I ikke tror, at hendes kæpheste. Ens hvad? En sortbrødre på. Det kan sgu godt se. Men det vidste I jo nok allerede. Ja. Som det plejer at se ud. Netop hvad jeg mener. Anyways. Hans, hvad laver de hjemme på dit værelse? De skulle bare se ham. Vi står og markerer os. Vi står og markerer territoriet. Skal I have med? Ja. Vi er ikke færdige. Shit. Mor står og kigger på os. Vi har mere, Hans. Jeg tror, vi er færdige. Damn, den Nej, den her, den er hen. Ja, den er. Det er ikke. bare fyldt lidt med i. Så skal jeg lige få det varme vand. Far, tas. De står og kigger på os. Det skal da fordi, vi er så Ja, okay. Det var angst. Support, fordi jeg bruger også noget til mit keyboard. De har sådan nogle af de ting. Har en søgsmål til den sammen. Ja. Meget rigtigt. Tastatur. Føles som din skoletastatur. Køp. Jeg kan bruge noget for dig. Okay, du gør det fuld. Jeg gætter på. Kom. Nå, nej, det er det der. Det der står i den der. Sådan noget sodavand. Hvad hedder du? Jørgen. Og hvad har du? Jeg har skidt i bukserne. Jeg er fandme cringe. Jeg hedder Garza. Og hvad har du gjort?
Jamen, jeg har lige bollet en 20'er i Jeg tror, jeg har bedre bukser. Nej, det er lige blevet værst. Bare tage nogle andre bukser. Bare skift for. Vi skal nok lade være med at kigge. Den her recording, jeg laver nu, hvis I spørger, så ligger vi i en seng, og vi skal til at knippe alle sammen. Specielt ham her, den smukke der. Ja. Ja. Så har vi thumbnail. Eva, det her det gjorde jeg bare til en anden god gang. Det har jeg sovet så her. Det her det er en dejlig cykeltur hjem! Og det her det er, hvad vi laver på sådan en dejlig tur hjem. Så nu kører vi pishamrende lovligt. Ikke ulovligt, men lovligt. Jeg kører på motorcykel. Wham, wham! Der har vi ham der, han kører bil. Jeg tror ham der, han kører i golfvogn. Er du sindssygt Skibidi Ohio Wrestler? Dig der, kendte YouTuber. Snakker du til alfaen uden at have spurgt om lov? Hvor Skibidi er du? Man kan ikke spørge om min Skibidi-level. Det er så lidt dig. Oh my god, Phantomtex, du er wrestler. Ja. Er du wrestleren ham selv? Jeg er Ohio's Phantomtex. No way! Vi har selveste Ohio Phantomtex. Så jeg skal være far. Ønsker mig tillykke i kommentarfeltet. Ingen går ind der! Han går ind der! Jeg vil have huden ham! Han overhælder! Han overhælder ham simpelthen! Fuck, hvor er det sygt! Det er jo historie! What? Okay, gutters og gudinders, vi glemte igen at lave en outro, så nu laver jeg bare lige en her. Hvis I har nyt at se videoen, så giv den endelig et like og subscribe og del den til nogle af jeres venner, hvis I kunne lide det. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!